fik starten til anden indledende heat på 800 meter. Og deltagerne her er Nikolaj Akkersbøl fra Greve, Andreas Lommer Odense, Flemming Andreotto fra Frederiksberg, Mike Olsen Korsør, Nick Jensen Sparta, Rasmus Terp Vejle, Jeppe Harbo Sparta, Nikolaj Nørgaard Jensen Skive, Frederik Fürstenberg Amager og Morten Munkholm Aarhus 1900. Og der blev rundet i lige under 29 sekunder på de første 200 meter. Og det er blevet en meget taktisk affære med en første omgang på 60 sekunder. Og det er Nick Jensen fra Sparta, der ligger forrest her på oppesiden. Og Rasmus Terp fra Vejle ligger på andenpladsen, og det er jo de to sluttende placeringer, der sikrer en finaleplads. Og det kan betyde, at Morten Munkholm fra 1900 på tredjepladsen lever livet farligt. Det var jo et forholdsvis langsomt heat her i anden heat. Nej,